Hej, jeg hedder Peter Belli. Jeg vil gerne sige rigtig, rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Hvor må du få en ny hundrede i dag? Pas godt, Peter. Du er nummer et. Noget helt specielt. Tillykke på fødselsdagen, og det er bare alle de andre, de siger, at du er blevet tyk, og du er blevet større, og du har slugt en bowlingkugle. Men jeg synes stadigvæk, du er pæn, og du er sej. Tillykke på fødselsdagen. Vi er forkælet og fejret. Det er din tid, og du at tro, at give dit håb et sted at gro. Vi er her, vi er her for dig. Dine drømme, vi var endnu. Pust lysene ud. Det er din dag i dine ønsker. Viser dig vej. Alting venter på dig. Hej gamle, så bliver du sgu 50 alligevel. Sådan er det jo. Så bliver jeg ikke tyk og fed af ingenting. Men ved du hvad, gamle? Vi glæder os alle sammen til at møde dig den 5. Og dejlig dag i morgen. Og tillykke med de der små 50. Vi ses, gamle. Ja, det er din dag i dag. En enkelt gang om året. Her er det, du ønsker, det du får. Der er nogen, der tænker på dig. Alt hvad vi vil, at alt er bedre med kærlighed, og den var ved og efterår. Der er sommerfugle indeni, når dine venner stemmer i. Vi er her, vi er her for dig. Dine drømme, vi var endnu. Pust lysene. Tillykke med fødselsdagen. Nu fylder du 50 år, du kan stadig ikke nakke mig. Men du bliver heller ikke stærkere med tiden, men du bliver til gengæld tungere. I og med, at du også taber vores vedmål. Det er jo ikke så godt. Men du stiger bare på, hvis det er. Tillykke med dagen. Venner bringer kage og flag. Tillykke med din fødselsdag. Dem vil vi have mange flere have. Peter Møller, han kommer der. Målscorer Frank Pengel sørger for 2-0-føringen. Frank Pengel. Dine ønsker viser dig vej. Alting venter på dig. Rock with the corner. Roder right in there. And it's gone off the back of the head of Pengel, I think. His first goal in England, and what a time to get. Hvad så, gamle? Jeg hører, du bliver 50 år. Jeg troede sgu kun, du blev 18. Det står der på din trøje her. Hvad er det, fodbold, du spiller, eller er det bowling, eller... Det kan sgu også være lige meget. Jeg hører, du rent tør for penge, men kan du nu have et godt? Du kan altid komme og låne lidt. God dag, min ven. Ringy boys, 50 år. Det er sgu ikke helt sikkert, at jeg har regnet med, at du vil blive det med det kvantum rødvin, du drikker. Og jeg kan kun sige, at du har været et forbillede for mig mange gange. Helt tilbage, da vi spillede fodbold sammen. Den måde, du gik ind i til kampene på, fejl og vilje og de egenskaber, du havde der.
Du er også et forbillede for mig nu. Jeg har set, hvor tyk du er blevet. Derfor har jeg troet i løbetøjet. Jeg er faktisk på vej afsted nu. Fordi jeg har tænkt mig at se noget bedre ud, end du gør, når jeg så engang bliver 50. Jeg håber, du får en fantastisk fed dag. Og en ting ligger helt fast, det er, at vi kunne godt bruge dig lige nu. Du er transferfri. Overvej det i en alder af 50 år. Bare lige at køre comeback i den sidste hjemmekamp søndag. Det kan godt lade sig. Ha' en god dag. Mange tillykke med de 50. Det er stort. Du holder dig kanon, og du er en kanon fyr. Hilsen din første mand. Far som søn. Der er måske nogen, der kender tricksene. Tak for tricksene, far. Men tillykke med fødselsdagen. Håber du får en god dag.